Vi har 10 veludrustede servicevogne kørende rundt på de fynske veje. Men har du også den fordel, fordi vi har lastvogn, så kan vi tage større reparationer hjemme, og det bliver det ofte både billigere og bedre af. Det gør vi også på både på større reparationer, men også måske knap så store reparationer, hvor kunden ikke kun vil have sit materiel, eller det kan risikere svineuvær. Så låner han en anden maskine, og så mærker han stort set ikke sit driftstop.